Velkommen til Lolland Falsters lokal-tv. Det her er TVM. Og det er tid for juletræstændinger i øjeblikket. Her er vi med i Nakskov, hvor juletræet blev tændt i fredags. Hundredvis af borgere var mødt op på Axel Torv for at møde julemanden. Og julemanden kom også forbi Stubbekøbing, hvor juletræet ligeledes blev tændt i fredags. Der er også masser af julemarkeder i øjeblikket. Og vi besøgte Ingmose-gruppen, som hører under KFUM-spejderne, da de holdte julemarked i Sundby. Vi er heldigvis en gruppe, som har god tilslutning, så det er vi super glade for. Ved samme lejlighed havde man Santa Lucia optog. Den gamle bugserbåd i Nakskov, som er tæt ved 100 år gammel, trænger til renovering. Derfor har man nu lavet et støttearrangement, hvor den tidligere kendte politiker Freddy Black præsenterede en whisky, som skal sælges, og hvor overskuddet går til renovering af båden. Borgmester Holger Skov Rasmussen var også med til at sætte salget i gang. Det er jo ikke værd, at man får lov at åbne salg af whisky. Det hører jo til måske en lidt andet kontinent der, men først og fremmest så vil jeg også gerne sige tak til dig, Freddy, for det her fantastiske initiativ. På Middelaldercentret ved Sundby i Nykøbing var der også i weekenden julemarked. Og man benyttede også lejligheden til at skyde et nyt projekt i gang, som skal skaffe penge til at bygge en ny blide. Fedt ved crowdfunding er, at den er international. Så vi håber på at ramme nogle nørder og nogle interesserede ude omkring i verden også. Og vi har allerede fået nogen, der har skrevet spurgt, hey, hvis man godt kan finde ud af at hugge tømmer, kan man være med? Det her med, at det er simpelthen bare en tradition, at rigtig mange foreninger deltager. Og det gør også, at der hele tiden kommer nye til, fordi det her med, når der er noget, der er sjovt, og der er noget, der trækker folk til, så vil andre også gerne være med. Efter de lokale nyheder starter vi op med julegæster i TVM-studiet. Og den første gæst, vi får i studiet, er Martin Lose, tidligere kulturudvalgsformand i Guldborgsund Kommune, og nu formand for Handelsstandsforeningen i Saxkøbing. Til sidst vender vi tilbage til julerierne i Nakskov. Vi skal blandt andet høre Nakskov Tamburkorps spille i forbindelse med tænding af juletræet. Rigtig god fornøjelse. Det her er de lokale nyheder fra Lolland og Falster. Goddag, lille ven. Har du også været sød i år? Nå. Vi starter i Nakskov, hvor man i fredags havde sat alle sejl til den store juletræstænding. Nakskovgarden gik gennem byen, og også de gamle brandbiler fra Nakskov Brandmuseum var trukket frem og kørte igennem gågaden. På et tidspunkt gav Tamburkorpset koncert midt på gågaden, for derefter at fortsætte mod torvet, hvor julemanden var klar til at tage imod alle børnene. Er I klar til opbrandvæsen? Og så var det tid til at tænde de store juletræ. 4, 3, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124
til børnene, og tamburkorpset spillede igen, og butikkerne holdt åben til kl. 21. Senere her i udsendelsen kan du se hele reportagen fra Nakskov med tænding af juletræet og julemanden, som synger for børnene. Her er vi så i Stubbekøbing, hvor man også skulle tænde juletræet i fredags. Det foregik på pladsen foran kirken, og mange var mødt op til det julepyntede torv. Julemanden kom også, og han skulle underholde børnene, men først skulle der tælles ned til juletræet skulle tændes. 3, 2, 1. Så kom julen også til Stubbekøbing, og det var tid til at danse om juletræet.
Julemanden havde også slik med til børnene, og Rotar i Stubbekøbing delte æbleskiver ud. Også i Maribo havde man sat alle sejl til julens komme. Det var også i fredags, og vi var allerede tidligt forbi, hvor juletræet og girlanderne var klar til at blive tændt. Og da mørket så småt begyndte at falde på, vrimlede det med nisser på torvet. Du kan se, hvordan det ser ud, da juletræet i Maribo bliver tændt i vores næste udsendelse på onsdag. Nu skal vi med til julemarkedet hos Engmosegruppen, som er en del af KFUM-spejderne. De holdt i weekenden julemarked i Sundby, og det blev en stor succes. Udenfor blev der solgt juletræer, og indenfor i Sundkirken var der både julebazar og mulighed for at købe kaffe, kleiner, gløk og æbleskiver. Vi mødte næstformanden for KFUM, Engmosegruppen. I ugerne op til her, vi har vores julebazar, så bliver der produceret en hel masse på de ugentlige spejdermøder. Vores små spejdere, de mødes hver tirsdag, og vores store spejdere hver onsdag. Og de har lavet både rensdyr og bolsjer og alle mulige forskellige ting, juletræer i mos og alt muligt. Og så er der nogle forældre, der også har bidraget med nogle ting, som blandt andet at være med til at lave vores juledekorationer. Vi talte med en spejder, som sagde, at vi har også nogle nørdeldamer, der hækler eller strikker. Ja, det har vi også, og det er noget af alt det, som vi sælger nede på bazaren. Forskellige ting, der er hæklet, julepynt, der er lavet af filt, eller engle, der er lavet af vat, og alle mulige forskellige ting, som de laver i løbet af året. Hvor mange spejder er der i gruppen her? Jeg mener, vi er omkring 60-80 spejdere. Jeg kan ikke tallet i hovedet, der skal vi lige snakke med vores gruppeleder. Ja. Ja. Men det er jo også ret mange børn. Ja, vi er heldigvis en gruppe, som har god tilslutning, så det er vi super glade for. Hvad går pengene til fra sådan en bazar her? Det går til at købe udstyr, telte og forskellige ting, når spejderne skal på sommerlejre, og hvad der ellers kan være ting, man skal bruge til sådan udstyr, eller ting til og de aktiviteter, der foregår på de ugentlige møder året igennem. Har I brug for flere spejdere? Altså, vi har altid brug for flere spejdere. Og selvom vi stadigvæk kun skriver november, så tog man forskud på glæderne med Santa Lucia-optog, som jo normalt foregår den 13. december. Og så skal vi have et par korte nyheder. Nu har en sejlende kulturarv fået sin egen whisky. Det er i Nakskov Havn, hvor der ligger en unik perle i skikkelse af den gamle bugserbåd Nakskov Havn nummer 1. Den er fra 1914 og er bevaringsværdig. Men der skal have penge til for at vedligeholde den. Og nu har Foreningen til Bevarelse af Nakskov Havn 1 fået et supertilbud fra den gamle Nakskov-dreng Freddy Black. Han bor nu i Næstved, men har stadigvæk følelser for Nakskov Havn og fjord. Han har gået foran for, at foreningen har fået lavet deres egen whisky, som nu bliver solgt for 300 kroner stykket. Der findes kun 300 nummererede flasker, og hele overskuddet vil gå til den fortsatte drift af Nakskov Havn nummer 1. I fredags var borgmester Holger Skov Rasmussen sammen med Freddy Black og flere andre mødt op på havnen for at starte åbningen af salget. Det er jo ikke hver dag, man får lov at åbne salg af whisky. Det hører jo til måske en lidt anden kontinent der, men først og fremmest så vil jeg også gerne sige tak til dig, Freddy, for det her fantastiske initiativ. Og du er jo en mand, der har gang i tusind ting, selvom du sådan set officielt er gået på pension. Ja. Så må man bare sige, at du kan ikke lade være med at blande din snude i alt muligt. Og nu har du så taget initiativ til det her whiskysalg på havnen til fordel for NH1 der, og det er jo rigtig godt. Og whisky, det er jo altid noget, Freddy han har haft styr på, og jeg har jo læst, for lige at tage Freddy først, han er jo næsten lige så gammel som NH1 jo. Så har whisky jo været din hobby og interesse i 60 år.
Og det her har jo sat sit præg på rigtig meget. Faktisk ret konkret. Jeg ved i hvert fald, Freddy han har rejst rundt med historien, og jeg har hørt den før. Jeg tænker også, hvis der er nogen af jer, der ikke har hørt den, så skulle I jo måske næsten have den jo. For det var jo tilbage i 1963, at du på en bytur og damejagt mødte en kvinde, der bad om en whisky. Og du tænkte, at det var jo et nemt offer at få med hjem og sådan ligesom få hende under kærlig behandling. Men det endte jo med, at det var hende, der bar dig hjem og ikke omvendt. Jeg ved ikke, om du fik for meget whisky eller hvad du gjorde. På grund af det triste vejr var der ikke musik som planlagt. Til gengæld vil der i Søndergade 14 åbne en pop-up-butik den 10. og 11. december samt den 17. og 18. december. Der kan man høre mere om havnebåden og støtte ved at købe en flaske whisky, og der vil samtidig også være lidt live musik. Nu tager man næste skridt i at omdanne Nykøbing Erhvervshavn til et rekreativt område. Det er en 1,4 km lang strækning, hvor man starter i Sydhavnen. Det er det område, vi her ser billeder af. Der er erhvervsdelen nu ved at være fraflyttet, blandt andet betonværket og det gamle slagtehus. I Sydhavnen skal der laves erhvervsbyggeri med kontorfaciliteter. Markedshallen skal omdannes til caféer, restauranter og værksteder. Og kondensen skal også moderniseres og muligvis omdannes til hotel på sigt. Der skal laves grønne områder, sukkerhallen skal laves om til parkering, og der kan også senere etableres boliger ovenpå. Af Slots- og Kulturstyrelsen er der blevet udpeget flere bygninger, som er bevaringsværdige, ikke mindst den gamle vejerbod og markedshallen. Men der er også en lokal gruppe, som gerne ser, at slagtehuset bliver bevaret. Og det er alt det, der nu bliver arbejdet ind i en lokalplan, som så kommer i høring. Og der kan interesserede borgere, organisationer og virksomheder så komme med deres høringssvar. Og efterfølgende vil det blive behandlet i økonomiudvalget og byrådet. Nakskov-revyen kom ud med et underskud i 2022. Men det er lykkedes at finde private investorer, som har spyttet penge i kassen, så der nu også bliver mulighed for at lave Nakskov-revy i 2023. Det er formand og revydirektør Thomas Finvad Sølskov, som har sendt en pressemeddelelse ud, hvor han nu kan afsløre, at Nakskov-revyen 2023 får premiere fredag den 4. august. Det kommer til at foregå på Hotel Harmonien, hvor den store gamle sal bliver taget i brug. Samtidig bliver der mulighed for at spise før forestillingen. Det har været stort ønske fra mange af publikummerne. Og han afslører også, at der til sommer kommer endnu en skuespiller med, så man nu er op på 4 skuespillere. Men han vil dog ikke løfte sløret for, hvem de andre skuespillere bliver endnu. Det er tid for julemarkeder, og i weekenden lukkede Middelaldercentret op for alle tiders julemarked. Der har været rigtig mange, især i dag her søndag, hvor vejret også var en lille smule bedre end i går. Og det er jo bare super, super hyggeligt, altså med musikskolebørn, der synger julesange og æbleskiver og det hele. Det har været super godt. Samtidig med julemarkedet præsenterede Middelaldercentret også en plan for at sikre Middelaldercentret fremadrettet. Leder af centret, Roland Patterkorper, præsenterede søndag nemlig en plan for at skaffe penge til bliderne, som trænger til en udskiftning. Jamen, der er foregået det, at vi til næste år skal lave en helt ny blide. Den blide, vi har her, er over 30 år gammel og en ældre dame. Hun er træt og skal snart pensioneres, og inden hun går i stykker sig selv, så vil vi lave en ny. Men det er jo et dyrt projekt, så vi starter det, der hedder en crowdfunding. Og det er en form for indsamling, hvor alle simpelthen kan være med. Man kan give alt fra en krone til, hvad man nu synes. Og så er der sådan nogle forskellige niveauer. Hvis man giver en 50'er, så får man tak fra os og sit navn på en tavle. Og hvis man giver 1.500 kroner, får man årskort og nogle andre små ting. Så der er sådan lidt forskellige niveauer, man kan give, og lidt små gaver for, som tak fra vores side til folk, der støtter vores nye projekt. At bygge en ny blide er så kostbar en affære, så det kommunale tilskud sammen med det Middelaldercentret tjener ved entréerne ikke kan dække det. Så crowdfunding skal være med til at skaffe penge, men derudover skal man også søge forskellige fonde. Vi søger også fonde. Det er jo et dyrt projekt. Det, vi søger i crowdfundingen, bliver hovedsageligt til materialer, til træ, til tømmer, fordi det er voldsomt dyrt. Det er jo steget meget i år, ligesom alt andet. Og så søger vi fonde i forhold til at kunne lave aktiviteter for skolebørn og lave noget super fed formidling omkring byggeriet. For det er jo også halvdelen af Middelaldercentret, er jo at formidle byggeriet, mens det sker.
Så det er en blanding af en indsamling og fondsmidler. Crowdfunding er på 500.000 cirka. Og så hvis vi skal lave alt det, jeg rigtig gerne vil, som er formidling, så er det 1,5-2 millioner, vi skal have fat i. Så det er jo nogle penge, vi skal samle ind. Det er mere end 30 år siden, at de gamle blider blev opført, så derfor bliver man nødt til at søge hjælp udefra for at bygge en ny. Jeg har samarbejdet meget med en fyr, der hedder Nikolaj Kirk, som har været oppe på Jarl Hede oppe i Jylland og er bygningsbevaringshåndværker, tømrer. Og han har hjulpet mig i forhold til det tekniske og til at udvikle det her projekt. Så vi skal have nogle håndværkere ind, der kan hjælpe os. Og vi laver det til sådan et stort fællesskabsprojekt, hvor vi i en uge i sommer, til næste sommer hedder det, laver en byggeuge, og så ser vi, hvor hurtigt vi kan lave en blide, når folk, der ved noget om økser, kommer og hugger. Det fede ved crowdfunding er, at den er international. Så vi håber på at ramme nogle nørder og nogle interesserede ude omkring i verden også. Og vi har allerede fået nogen, der har skrevet og spurgt, hey, hvis man kan finde ud af at hugge tømmer, kan man være med? Fordi det er jo, altså, det er jo ikke hver dag, der bliver bygget en blide. Så jeg håber, vi kan lave en kæmpe event, hvor der kommer rigtig mange mennesker. Hvis man er interesseret i at støtte økonomisk byggeriet af en ny blide, så er der flere muligheder for at søge informationer. Det kan man selvfølgelig på vores hjemmeside. Der har vi en hel underside, hvor der står alt, hvad man har behov for at vide i forhold til det tekniske osv. Vores Instagram og vores Facebook vil vi hele tiden opdatere og lægge ting op, også når vi kommer videre i processen, så folk kan følge med i, hvad der sker på projektet. For den opmærksomme bruger af sociale medier, kunne man på et tidspunkt se et humoristisk opslag, hvor der stod, man kunne skaffe penge til bliden ved at sælge sit barn. Jeg tror, hvis jeg skal være helt ærlig, så tror jeg faktisk, den ligger på en af vores medarbejders skuldre, for det var hans opslag, som vi delte. Så ja, jeg håber ikke, der er nogen, der sælger deres børn, fordi blider er fantastiske, men børn er trods alt vigtigere. Nu er julemarkedet overstået, og Middelaldercentret åbner igen til maj måned 2023. Vi slutter af med endnu et julemarked. Det er på Vindeby Mølle, at der i weekenden var åbent. Den gamle mølle lagde rammerne til masser af boder, hvor der var smagsprøver på lidt af hvert. Og mange besøgte det traditionsrige julemarked. Velkommen til seerne. Du ser TVM, og det her det er vores julestudie, hvor vi jo får gæster i studiet hele vejen op til jul. Og vi har fået vores første gæst i studiet, Martin Lose. Velkommen til dig. Mange tak. Og du er jo nok kendt af mange som formand for kultur, fritid og bosætning i Guldborgsund Kommune gennem 8 år. Sidst var der jo skifte i fordelingen af poster, så der blev du ikke formand, men sidder stadig i byrådet. Og er stadigvæk i kultur og fritid, og nu hedder det ikke bosætning, nu hedder det landdistrikter, men du sidder stadig med der, så du har fingeren på pulsen. Og vi skal jo snakke en hel masse om dig, og ikke mindst dit nye job, som du jo her for ganske kort tid siden er blevet valgt til, nemlig formand for Saxkøbing Handelsstandsforening. Du er 47 år. Lige frejligt nok måske at kalde det et job, men det er i hvert fald formand for. Ja. Men altså, det kan jo sikkert godt i perioder være næsten et fuldtidsjob, tænker jeg. Det er der ingen tvivl om. Ja. Og der aflyser du jo Jan Herluf Petersen, som jo har været formand i, jeg vil lige sige en menneske, eller i hvert fald så langt tilbage, jeg kan huske. Og det må jo være noget af et værv at have overtaget. Mm. Ja. Du er 47 år og bor i Saxkøbing. Og det er jo også Saxkøbing, vi skal ligesom sætte fingeren på her i det her interview. Fordi at, der sker jo meget i byen, som jo kæmper, ikke mindst også med at holde gang i centrum og butikkerne og aktiviteter. Der sker jo en masse, specielt om sommeren, men I har også næsten her lige for nylig haft stort julearrangement på Rådhustorvet. Ja. Hvad var det helt præcis der? Det er jo den her fantastiske juletradition, hvor juletræet bliver tændt, og hvor der hvert år er inviteret
en juletaler til at holde en næsten en prædiken, men i hvert fald en juletale op til at juletræet blev tændt. Og i år var det Johannes Provsten, som samtidig er præst i Rasted og sidder i byrådet for Konservative, som holdt en blændende tale om julen og den højtid, vi er på vej ind i. Og netop det arrangement i Saxkøbing, hvor der jo altså både er tamburkorps i gaden, og der bliver delt smagsprøver ud og tale og juletræer og guirlander bliver tændt. Det er jo et kæmpe arrangement, som trækker rigtig mange mennesker. Altså man kan jo næsten blive helt misundelig, når man ser, hvor meget opbakning der er til det, og hvor mange mennesker. Altså det er jo flere tusind mennesker, som plejer at dukke op til det arrangement. Ja. Hvad tror du, der gør, at så lille en by som Saxkøbing trods alt er, at det kan trække så mange mennesker? Altså for det første har det noget med stærke traditioner at gøre. Altså jeg tror, det her med at tage op og se juletræet blive tændt, er bare noget, som alle os, der bor i Saxkøbing, og alle os, der har boet der mange år, bare gør, fordi det er en del af julens komme, det er en del af de traditioner, der er i Saxkøbing. Og så tilflytter og bliver hurtigt draget ind i, men det er det, vi gør her i Saxkøbing. Der går vi op og på torvet og hører talen, ser juletræet blive tændt, ser byen blive tændt i glade julefarver. Og det er forkert, hvis ikke man er der. Altså man føler også, altså hvis der er en gang, man ikke er der, så er det faktisk lidt som om, at der er et eller andet, der mangler. Og det er jo sådan, traditioner er. Det er jo noget, der er med til at binde os sammen. Og det fortæller også en god historie om det fællesskab, der er i Saxkøbing. Saxkøbing har jo måske den perfekte størrelse. Altså er ikke for stor til, at man bliver uvedkommende for hinanden. Og den er heller ikke så lille, så det bare bliver de samme, man går og holder i hånden. Så jeg tror, at det er sådan en perfekt størrelse i Saxkøbing til at have de her fællesskabende aktiviteter, som vi alle sammen kærer os om, værner om og elsker at være en del af. Ja. Og udover at borgerne og folk udefra, jeg ved også, der kommer også som regel mange fra Nykøbing med, når juletræet bliver tændt, at de bakker op, så selve Handelsstandsforeningen og medlemmerne i den her bestyrelse, som du nu er blevet formand for, de er jo også meget aktive på at lave de her mange forskellige aktiviteter hen over året. Og netop herop til jul, jamen der er det jo medlemmerne selv, der sætter julepynten op i gaderne. Ja, det er det. Det er en af de her poster, og det har jeg så forstået, efter jeg nu er kommet med i Handelsstandsforeningen, at det er jo en af de her, hvor folk står i kø for at få lov at være med. Jan Herluf, som jo har været formand i 24 år, og som altså, er jo mulig at erstatte. Det er faktisk en fordel lidt, som ny formand er kommet efter en, der har betydet så meget for byen og er så markant en skikkelse i byen, at der er ingen, der forventer, at man gør det bedre. Mm-hmm. Det er faktisk lidt en fordel at komme ind på den måde. Og Jan er jo stadig med omkring en masse af de ting, der sker, og fastholder at være med en del af det her guirlandehold, som han kalder det, som sætter julebelysning op, og de kører rekorder, og der er stiksild og sådan noget bagefter. Så der er en venteliste i forhold til at komme med på det hold, som står for det. Og det er jo en meget god historie også, og fortæller os lidt om det her med traditioner, men også det her med at være en del af noget, der er så interessant, så andre også gerne vil være med. Mm. Det er jo lidt det, man har formået i Saxkøbing Handelsstandsforening gennem alle de her år, at skabe noget, som folk både forventer sig noget af, ser frem til, men hvor man også gerne vil være med, fordi det ser faktisk ud til, at det er pisse sjovt. Ja, så du har slet ikke kunne være med her i år, fordi der, som du siger, er et venteliste for at komme med på holdet? Ja, jeg måtte pænt. Ja. Altså, der var nogen, der havde spurgt Jan, hvorfor jeg ikke var med nu, når jeg var ny formand, og så havde han sagt til dem, er I vanvittige? Det er altså ikke bare noget, man kommer på guirlandeholdet bare sådan lige. Mm. Det skal man gøre sig fortjent til, så jeg må pendline op i køen og se, om der på et tidspunkt bliver plads til mig. Og som du nævnte, så prøver man hvert år at sætte rekord i, hvor hurtigt man kan sætte guirlanderne op. Ja, og ny rekord i år, ja. Hvilket Jan var meget stolt over. De tog ret meget af tiden, så det er lige før. Altså, det er lige før, man næsten ikke kan nå at gå ud og handle før, så har de sat det hele op så stærkt går det. Næsten noget med, at det er nogle få timer, at de er klare det på? Ja, det er faktisk ondt. Jeg tror endda, det er under to timer, ikke? Så det er ret imponerende. Der var noget med sidste år, hvor de blev lidt forsinket, for der var en af guirlanderne, der var blevet sat forkert op. Eller noget. Ja, der må blive vendt forkert, hvilket jo, og så går de jo af sig et helt år over den fejl, som gjorde, at de kunne sætte en ny rekord. Så de går op i det. Det er vildt fedt. Og der kommer til at ske andre julerier i Saxkøbing her tættere på jul. Det vender vi tilbage til lidt senere, men lad os lige se et par klip fra, der er juletræet blevet tændt i Saxkøbing. Du er
gå med julemanden rundt i byen. Det er virkelig noget, man kommer i julestemning af. 5, 4, 3, 2, 1, nu! Det er jo til hvem du ser her, og det er jo altså julegæsten, hvor vi jo har Martin Lose i studiet, tidligere formand i Guldborgsund Kommune for Kultur, Fritid og Bosætning, og nu blevet ny formand i Saxkøbing Handelsstandsforening. Men som du nævnte før, så er det jo ikke et job, som du kan leve af, det er jo frivilligt, så du har selvfølgelig også et fuldtidsjob. Og det er på Saxenhøj i Saxkøbing. Der er du blevet i maj måned udnævnt til forstander. Det er og det må jo så også være noget af en mundfuld. Ja, det er det. Det er det. Jeg har jo været på Saxenhøj i mange år og været ansat der. I 16 år startede som vikar, og så har jeg stille og roligt arbejdet mig op. Det er et fantastisk job. Det er et vidunderligt sted at arbejde. Mm. Forsorgshjem Saxenhøj og Fjordvang, som det er, jeg er forstander for, det er virkelig at være med så mange dygtige mennesker hver dag og gøre en forskel for nogle af vores allermest udsatte borgere i samfundet, er virkelig med til at gøre, at det her med at gå på arbejde også bliver lidt mere end bare et arbejde. Det bliver også en måde at være i verden på, og måske også se verden på. Mm. Og det kan være, du skal lige fortælle lidt mere præcis om Forsorgshjemmet Saxenhøj, altså præcis. Hvem er brugere af stedet? Hvem kommer der? Og hvordan kan man i givet fald blive henvist dertil? Ja, altså, ja, lad os starte bagvendt. Altså, det er ikke et sted, man bliver henvist til. Saxenhøj er en hjemløseorganisation, et forsorgshjem. Det vil sige, det er et sted, hvor hjemløse kan få tag over hovedet, kan få et værelse, en seng og et sted at være i den periode, hvor der skal til for, at de er klar til at komme ud og bo selv igen. Det hjælper vi dem jo med at blive klar til. Vi hjælper dem med at komme i egen bolig igen. Og så har vi et team, som også giver støtte, når tidligere hjemløse kommer ud i egen bolig. Netop fordi jeg sikrer os, at alt er på plads, og at de har fået en hverdag til at fungere på en måde, så de også kan blive i den bolig. Så det vil sige, at I har ikke nogen, der bor der altså permanent? Det har vi også. Det er den anden del af vores butik. Det er, vi har en alternativ boform, Fjordvang, som er et lettere at forklare med et alternativt plejehjem. Altså det vil sige et sted, hvor borgere, som har levet hårde liv, borgere, der har været misbrug i mange år, og som nu har somatisk og socialt ikke kan klare sig længere, men hvor man fortsat har mulighed for at være misbrugende. Det vil, altså, en gang imellem når vi dertil i vores liv, hvor der skal arbejdes med noget andet, end det, der er lige foran os. Og det her med at arbejde med at give borgere, som har været hårde ved sig selv, give dem en værdig alderdom, en værdig sidste kapitel af deres liv. Mm. Det er Fjordvangs helt store ønske og helt store mål, og Fjordvang er et af de absolut bedste tilbud i hele landet til lige præcis den målgruppe, som de har med at gøre. Hænger de to afdelinger sammen, altså fysisk, at det ligger ved siden af hinanden? De ligger lige ved siden af hinanden. De hænger ikke fysisk sammen, men næsten. De stråler alle sammen ud, som solstråler fra hovedbygningen, fra runddelen. Ja. De her fire afdelinger, som udgør sådan den gamle del af forsorgshjemmet. Udover det har vi også et socialmedicinsk afsnit, altså et sted, hvor der foregår afrusning over en lidt længere periode, end man typisk ser det på normalt somatiske sygehus. Netop fordi det med at stabilisere borgere i en ny social kontekst efter at være afrus, det er faktisk ret vigtigt for, at den her afrusning også skal kunne blive permanent og skal kunne lykkes. Og det er også sådan med det her selvmøderprincip, som det også er for hjemløse. Altså det her med, at man kan principielt komme ind fra gaden, banke på døren og så tage imod tilbud. Stort set alle andre steder i den danske velfærdsstat, der er der nogle andre, der skal sådan visitere dig til, eller gøre dig til dommer over, om du kan modtage det ene, andet eller tredje tilbud. Forsorgshjemmet og den her paragraf 110, som det er, vi beskæftiger os med, har jo det her særkende med selvmøderprincip. Alle har ret til at få hjælp, hvis man naturligvis falder ind for de kriterier, som der er for at kunne modtage hjælp. Ja.
Så vi kan helt få afvist det, som måske nogen går og tror omkring Sachsenhøje, at det er et form for fængsel for udsatte, som altså for eksempel Kofods Minde er i Rødbyhavn. Det er simpelthen et frivilligt sted, hvor folk kommer. Dem, der kommer der, kommer frivilligt, og de forlader også stedet, når de har lyst. Ja. Og det er jo selvfølgelig, som du siger, det er tidligere misbrugere, det er måske nogen fra den lidt hårde verden, nogen, der har haft et hårdt liv, og der har jo også været forskellige episoder gennem årene, hvor der jo har været vold og ballade, og for en del år siden var der jo der også en forfærdelig mor derovre, så man kan jo sige, det er jo et job, hvor man skal være klædt på som personale. Ja, og det er vores personaler også, altså det er jo noget af det, vi, altså sikkerhed går forud for alt, der er ikke nogen, der skal udsættes for noget som helst, der ligner vold, når man er på arbejde. Det har vi gjort rigtig, rigtig meget ud af, siden den tragiske episode, vi havde dengang, på at sikre os endnu bedre. Og så er det jo tit sådan, at historier har det med at sådan danne historien. Altså, vi går på arbejde hver evig eneste dag, uden at frygte at gå på arbejde. Vi går på arbejde hver evig eneste dag, hvor vi møder tidligere hjemløse, socialt udsatte, misbrugere, sindslidende osv., som bare gerne vil have lov at leve et godt liv, som gerne vil have vores hjælp til at komme til at leve et godt liv, og som jo er mennesker, ligesom du og jeg. Altså, vi plejer at snakke om det her, at når vi kategoriserer, så bliver det tit sådan sort og hvidt. Altså, enten så er du hvid, eller så er du sort. Lever du et godt liv, eller så lever du et dårligt liv. Og de fleste af os ligger jo i den her grå masse. Mm. Vi har alle sammen vores problemer, og vores skavanker, vores udfordringer, og vores tossede måder at være i verden på. Ja. Så det her med at uglese nogen, fordi det lige præcis er der, de råd, det er sådan lidt ærgerligt. Altså det kan være hvem som helst, som der i en periode kan have brug for at komme også jer. Altså nogen, man måske ikke forestiller sig, ville være kommet så langt ud. Men, Ja, altså der må man også sige, der er sådan lidt, der er lidt sådan, i forhold til hjemløse, er der måske indimellem sådan lidt romantisk forestilling om den hjemløse. Mm. Dem vi snakker om, og dem vi har med at gøre, er jo nogen, som har levet hårde liv, men også dybt forfærdelige oplevelser, traumatiserede mennesker, som har det rigtig, rigtig skidt, og som har brug for, at vi kvad den måde, vi anskuer mennesket på, den måde, vi arbejder med de her borgere på, kan hjælpe dem videre, og kan hjælpe dem til nogle erkendelser i deres liv, som forhåbentlig kan hjælpe dem til at træffe nogle andre beslutninger på et tidspunkt, i forhold til, hvad de gerne vil med det liv, de nu har. Og fra da du var kan man sige, almindelig medarbejder, hvor du var ude på gulvet, og nu til at blive forstander, jeg tænker, at det må være en helt anden, altså mere administrativ opgave, hvor du slet ikke har med beboerne at gøre længere. Det er et andet arbejde. Nu har jeg jo været afdelingsleder en del år også, så det er noget tid siden, at jeg har haft sådan kun borgerkontakt. Men det kommer ikke på en institution som Sachsenhøje, kommer vi aldrig dertil, hvor jeg aldrig har borgerkontakt. Mm. Fordi at vi har jo den her direkte adgang, hvis der er noget, man vil brokse over, hvis der er nogle forslag, man har, hvis der er en idé til et eller andet, så er man altid velkommen til at kontakte mig. Og jeg er jo også rundt på afdelingerne og snakke både med borgere og medarbejdere. Så det er klart, at der er væsentligt mere administrativt arbejde, end der er borgerkontakt. Men der er stadig rigtig, rigtig meget borgerkontakt. Og hvis det ikke havde været det, så har det været svært for mig at være i, fordi det er faktisk det, jeg synes, der er allersjovest. Det er faktisk at være sammen med de mennesker, vi er der for. Hvor mange medarbejdere er ansat på Sachsenhøje? På Sachsenhøje og Fjordvang er der 125 medarbejdere. Og til hvor mange borgere? Jamen, vi har 7310 pladser, så har vi 22 pladser på Fjordvang. Og så giver vi støtte til 140 borgere cirka rundt om i kommunen. Og så har vi vores lille afsnit Kløvebo, hvor der er plads til fire borgere, som er sådan helt specialiseret tilbud. Så det er en pænt stor institution, kan man sige? Det er en rigtig stor institution, ja. Og også den største arbejdsplads i Sachsenhøje, hvis du kigger på antallet af medarbejdere. Ja. Vi skal skifte lidt kurs. Vi skal tilbage til Sachsenhøje by, Sachsenhøje handel, aktiviteter, alt det sjove, som der sker i Sachsenhøje i løbet af året, fordi man har jo virkelig her gennem de senere år forsøgt virkelig at skabe nogle aktiviteter. I løbet af sommeren var der fem koncerter med støtte fra Guldborgsund Kommune. Der var nogle puljer med nogle penge, så det kunne lade sig gøre at holde de her forskellige koncerter.
Ja. Hvem var det der? Hvad var det for nogle penge, der kom? Jamen, der var en del tilbage af de her kulturpenge, der var overført gennem corona, eller der var coronapuljepenge tilbage. Til noget af det, så var der også penge fra Kultur- og Fritidsudvalget, og ikke mindst også fra Sarskøen Byrum, som er den her byfornyelsesprojekt, som er sat i gang, hvor der var afsat midler til at sætte nogle aktiviteter i gang, der kunne skabe noget liv, og derigennem få set på, hvad er det, der er behov for i Sarskøen. Hvordan er det, vi skal udvikle på de områder i byen, som vi har sat os for at kigge på. Og lad os lige se et par klip fra en af de koncerter, der var i sommer på Sarskøen Torv. Ja. Det her, det var også et klip fra Sakskøbing i sommer. Det var bandet Ikke Noget, som var et af de band, der spillede på torvet. Der var også noget jazz en af gangene. Og så var der jo det helt store danske band Candice, som også optrådte. Og det var noget af et tilløbsstykke. Det må jeg sige, det var en fest. Og festen startede sådan set tidligere, end Candice gik på. Der var 800 spisende til stegt flæsk på persillesovs. Og efterfølgende koncert med Candice. Og det var en vanvittig fed aften. Mm. Og det med stegt flæsk, det er jo den gamle tradition, den her saksinefest, ja. Ja, som kører videre, og så var der så bare Candice senere på dagen der. Præcis. Ja. Og det er jo klart, at de her aktiviteter, det er jo for ligesom at holde Sakskøbing lidt i gang som en lille handelsby, fordi ja. Det skal jo ikke nogen hemmelighed, at butikstøden, den florerer jo alle steder, og i Sakskøbing er der også mange butikker, der gennem de sidste 10 år er lukket. Men man kæmper for at holde gang i byen, og for at have et centrum og have aktiviteter. Og jeg ved, at I allerede nu er ved at planlægge nogle lignende aktiviteter til sommer, ja. Hvor du ikke vil løfte sløret for det hele, men det ligger i hvert fald fast, at Candice kommer igen. Candice kommer igen fredagen. Det er den 19. Juli. Juni eller juli? Juli. Juli, ja. Og i forhold til sidste år, bliver det sådan, at de her 5 fredage, altså, det er jo frivillige hænder, det er også frivillige, der sætter stole op, tager bord op, eller sætter bord og bænke op, tager det hele ned igen. Og det var en voldsom mundfuld for så mange frivillige at sætte 5 fredage i træk af. Mm. Så i år gør vi det, at vi næsten laver det som sådan en tretrins festival, altså en torsdag, fredag og lørdag, den 18. til 20. juli, hvor der bliver forskellige arrangementer, som noget af det bliver lidt ligesom sidste år, andet bliver noget nyt. Men man kan i hvert fald godt glæde sig både som turist og tilkommende og Sarskøbingborger på at få 3 fantastiske oplevelser de 3 dage der. Og hvis vi skal nævne også en anden stor begivenhed, som der foregår i Sarskøbing, og som jo er blevet landskendt, så er det jo frugtfestivalen, Sydhavsøernes frugtfestival, ja. I slutningen af september. Den tredje weekend i september, ja. Ja. Det tiltrækker jo altså rigtig mange mennesker fra ikke kun Lolland Falster, men også Sjælland og andre steder. Ja. Og det er jo også noget, som jeg tænker, du også nu er ligesom ved at skal komme helt ind i og stå som formand for Handelsstandsforeningen også og være med til på en eller anden måde arrangere. Jeg ved godt, der er jo et hold, ja. Som der decideret står for frugtfestivalen, men der bliver jo sikkert noget samspil. Der er et stort samspil, og vi har jo set fra Sarskøbing Handelsstandsforening siddende med i bestyrelsen for frugtfestivalen. Det har tidligere været Jan Herlof, og han fortsætter også i en eller anden rolle der, så er det tiltænkt, at Ole Lampemann fra byen, også, som også sidder i bestyrelsen, også skal være med i en over frugtfestivalen i et samarbejde der. Fordi det er jo klart, at det er jo tre, eller hvad hedder det, 2 fuldstændig vanvittige dage med altså de her cirka 20.000 mennesker i byen, som er med til at sætte kolorit på. Og jeg vil sige, det her med, altså nu kan man jo godt, der er jo lavet forskellige målinger, hvor kommer folk fra og så videre, og det er jo faktisk fra hele Østdanmark, at folk valgfarter til Sarskøbing for at være en del af det her frugtmekka på alle måder, men også alle de her forskellige arrangementer, alle de her forskellige tiltag, der er i forbindelse med. Det er virkelig, altså det er virkelig en frugtfestival, som i ordets allerskarpeste betydning. Jeg fortæller, at vi fodboldklubben solgte
stod for ølsalget for frugtfestivalen og solgte nogle af lodsedlerne til deres lotteri derop. Og der er altså en fra Køge, der efterfølgende kontakter for at høre, hvilket nummer er det, der er blevet trukket ud, fordi han havde købt en. Så folk kommer faktisk langvejs fra for at være en del af det her arrangement. Og det er jo, det fortæller jo noget om den kvalitet, der er. Altså ikke blot på de forskellige arrangementer, som er en del af det, men også på det, der tilbydes, om man kan købe på selve frugtfestivalen. Det er, altså, jeg ved ikke, hvor mange superlativer mere man kan sætte på det, for det er bare et fantastisk arrangement. Ja. En anden ting, som man også har søsat i Sakskøbing, det er en byportal. Altså, det er en hjemmeside. Det kan være, at du kan forklare lidt mere præcis om, hvad det er. Ja, det er jo en hjemmeside, som har fået tilnavnet byportal, saksby.dk, og det er jo sådan et af nogle dygtige folk, der satte sig sammen, og vil sige, hvordan kan man skabe sådan en fælles platform for alle de ting, der sker i byen. Og med nogle af midlerne fra hele byfornyelsesprojektet, satte de sig ned og skabte det her forum for information omkring, hvad der rører sig i Sakskøbing, hvad der er på bedring, hvad for nogle foreninger er der til stede osv. Så et fint byportal, som jeg er overbevist om rigtig, rigtig mange bruger til hverdag. Ja. Og der er jo også den her landsbyordning, som også er ligesom med til at understøtte Sakskøbing. Hvorledes har den sin berettigelse? Altså med landsbyordning, jeg tænker på byfornyelsesprojektet, Sakskøbing Byrum. Ja. Jamen altså, der er jo sat 10 millioner af til at udvikle Sakskøbing. Og så er man kommet med i den her bypulje, hvor der er 14 kommuner eller 14 byer, der på forhånd er valgt ud i forhold til at se på, hvor er det at beskrive et projekt ind i nogle statslige midler, der er sat 140 millioner af til at uddele til 14 byer, måske færre byer, alt afhængig af, hvordan de andre projekter kommer til at se ud. Sakskøbing er prækvalificeret, så det er et spørgsmål, hvor mange penge man får der. Og hele ideen er jo at få arbejdet på at se på, hvordan skal et torv se ud, ikke i går, men i morgen. Hvad er det for nogle ting, vi gerne vil have, der sker det, og hvad skal det være for et torv, som kan omfavne de her forskellige ting, der sker i byen. Og den anden del er det så, hvordan forbinder man så torv og havn? Vi har en fuldstændig fantastisk havn, som altså virkelig smuk og lækker indsejling, den smukkeste indsejling i hele verden, var jeg lige ved at sige, det er måske at tage munden for fuld, men en virkelig smuk indsejling gennem Sakskøbing Fjord. Hvordan får vi udnyttet den her havn endnu bedre ved at skabe forbindelsen mellem havn og by, og så ikke mindst, hvordan får vi lavet nogle aktivitetsområder rundt omkring i byen for unge, og i det moment et forankret og et bredt net af stisystem rundt omkring i byen. Og det er et vanvittigt spændende projekt, og der er flere idéer, end der er penge. Men det her med at få startet op og få sat noget af det i gang, er rigtig, rigtig vigtigt. Og der er torvet virkelig et hovedfokus. Ja. Og nu når du nævner havnen, og så skal vi heller ikke glemme Sakskøbing Fjord netop, så er det utroligt smukt, men det er jo også en trussel. Og ikke mindst her i de her tider med stigende vandstand og storme og så videre. Og der har jo tidligere været oversvømmelser i området omkring Sakskøbing Havn. Og der er jo en masse, eller ikke en masse, men der er en meget seriøs plan, som skal sættes i søen med en sluse, som skal bygges et stykke ude i Sakskøbing Fjord. Ja. Og kan du fortælle lidt mere om præcis, hvad den vil gøre? Jamen, slusen er jo sådan en, det er faktisk bare en sluse, der kan lukke for, når først vandstanden udefra den bliver for høj. Sådan så byen ikke bliver oversvømmet, når der kommer ordentligt tryk nordfra. Og den er tegnet, og den er klar, og de sidste forhandlinger skal lige falde på plads, så går man i gang med at etablere slusen. Nu har der heldigvis ikke været noget i de senere år af særlig stærk karakter, men Sakskøbing ligger også sådan, som man ved, at det skal nok komme igen. Det er sådan en trakt, hvor det bare lige... Det er det nemlig, og under de rigtige, som jo er de forkerte forhold, der suger vandet sig simpelthen ind og op på land, og laver enormt meget skade på et ret stort område faktisk, fordi det fortsætter ud gennem åen og tager alt med hele vejen ud igennem. Ja.
Men når nu så kommer sådan en sluse, der kan stoppe vandet, kan man så ikke frygte, at landområderne uden på den anden side af slusen, så vil blive oversvømmet? Der skal vi laves nogle diger. Ja, men ude på den anden side, det er faktisk, altså, det er faktisk væsentligt højere, når du kommer et stykke ud. Det er saskmændet ligesom ligger nærmest som en bund for enden af fjorden. For når du først kommer et stykke længere ud, så er det omkringliggende land faktisk meget højere. Og det er jo ikke meget højere, det skal være, end så er... Altså, det er jo ikke sådan, at vandet går 3 meter op nogle steder. Nej. Så på den måde er placeringen af slusen valgt rigtigt og strategisk i forhold til, hvad kan det bagvedliggende bære, eller det foranliggende er det vedliggende. Ja. Ja. Og hvornår bliver det projekt sat i gang? Hvornår skal det være færdigt? Lige snart forhandlingerne er klar. Der er ikke noget slut på, hvornår det skal være færdigt, men lige snart forhandlingerne er færdige, så går projektet i gang, og så... Så tror jeg, der er mange, der bliver rigtig, rigtig glade over, at det ligger der som sikkerhed for, at byen ikke bliver oversvømmet igen. Og pengene er afsat til det? Altså pengene, det er jo den ene del af Guldsund Kommune, den anden del af lodsejerne, der ligger det område, som skal betale. Og det er der forhandlingerne foregår, hvor stor skal den procentuelle del være fra de forskellige parter. Ja. Vi skal tilbage til julen. Mm. Og et af de helt store arrangementer i Saskøbing, som jo så ikke har fundet sted endnu, det er jo det store juleoptog. Lad os lige se et par klip fra tidligere juleoptog i Saskøbing. Nummer 19 er på vej rundt om hjørnet. Det er PA-by. Her var det tidligere klip fra juleoptog i Saxkøbing, og det finder jo sted igen i år. Hvad dato er det helt præcis? 18. december. Ja, og det er jo Lolland Falsters største juleoptog. Det er det. Igen det er, der kan Saxkøbing virkelig godt være med. Ja. Ja. Og lidt ligesom da vi talte omkring juletræstændingen, så er det jo det her med, at det er simpelthen bare en tradition, at rigtig mange foreninger deltager. Og det gør også, at der hele tiden kommer nye til, fordi det her med... Når der er noget, der er sjovt, og der er noget, der trækker folk til, så vil andre også gerne være med. Og derfor det arbejde, der har vi gjort for Saskøbing Handelsstandsforening i forhold til at få det op at stå og få det til at blive sådan en tradition, og hele tiden få flere med, det er fuldstændig fantastisk, at det har kunne lade sig gøre. Mm. Altså prøv at få 41 forskellige optog af rekorden, ikke? Og altså sidst, køretøjer og forskellige slags. Ja, og sidste år landede den på sådan 35 eller noget deromkring. Det er faktisk ret vildt, altså, og det er jo... Altså, det drøner jo gennem midtbyen som sådan en slange, og der er jo næsten ikke plads, altså man står dobbeltsidigt rundt op omkring torvet, fordi at, lige pludselig der er den her slange så langt, at den støder ind i sig selv. Det er virkelig spektakulært, og også, der bliver også brugt rigtig mange kræfter. Altså, det er virkelig fedt at se, hvor meget mange af dem, der deltager, går op i at skabe sådan noget unikt til dagen. Ja. Det er virkelig... Så flotte dekorerede køretøjer. Ja, præcis. Det er virkelig fantastisk. Jeg mener, sidste år var det faktisk Brandmuseet fra Nykøbing, der vandt med en gammel brandsprøjte, hvor der var påmonteret en coronasprøjte. Det var en coronasprøjte, ja. Det er virkelig, virkelig fantastisk lavet. Mm-hmm. Ja. Og det er jo netop, altså, at der er sådan en konkurrence for korten, flotteste eller mest fantasifulde vogn. Ja, de tre flotteste, og så er der sådan den mest fantasifulde. Mm-hmm. Der er sådan en ærespræmie for dem, der har tænkt allermest ud af boksen. Ja. Ja. Skal du selv ud og køre med køretøjet der? Jeg er jo også formand for Boldklubben Frem, og vi er også altid med. Sidste år der lykkedes det os for første gang nogensinde at komme på podiet. Vi fik en tredjeplads, og jeg har jo selv som meget yngre stået for udsmykning af Saskøbings bidrag, eller Boldklubbens bidrag.
Og lad mig sige, vi har aldrig været nærheden af at vinde, hvor jeg har været med. Så det er godt, at jeg har trukket mig eller nogle andre, men jeg gik rundt sammen med dem. Men der er nogle langt dygtige og kreative folk til at tage sig af det, end hvad jeg formår. Det kan være, at du kommer op på scenevognen og skal stå og sige nogle bevingede ord. Det kan være. Ja. Vi skal til at runde af, og inden vi gør det, så skal vi jo lige omkring juleaften. Ja. Du bor jo i Sakskøbing med din kæreste og to sammenbragte børn. Ja. Hvordan skal du holde jul? Jamen, vi går på skift hos min lillebror og mig med vores respektive familier og svigerfamilier. Og i år skal være hos os. Så vi bliver de der 14-15 stykker, som skal holde jul sammen. Så det er faktisk rigtig mange? Det er rigtig mange, og det er et kæmpe menageri med alle de gaver. Det er helt vanvittigt. Er der mange børn med os? De er jo ikke børnebørn endnu. Den yngste, det er min lillebrors søn, som fylder 13. Eller som er fyldt 13. Men det gør ikke, at der ikke er ret mange gaver til dem. Vi er gået bort fra det der med, at vi pakker en op og siger, nøj. Så når man ikke. Det er et helvede. Jeg sagde et helvede for os, der ikke får så meget, som man godt kunne tænke. Jeg kunne godt tænke mig at få mange flere gaver. Men ja, det er fantastisk. Vi mødes midt på eftermiddagen og får kaffe og kage og går så til bords på et tidspunkt. Og efter det her, det hele den klassiske med rundt om træet og så uddeling af gaver. Og hvad med julemaden? Er den meget traditionel? Der er and og flæskesteg. Vi skal have begge dele, for der er nogen, der er til det ene, og nogen, der er til det andet, og nogen, der gerne vil have lidt af begge dele, det vil jeg gerne. Så vi det bliver med begge dele, med brunkartofler og hvidkartofler og risalamang, og altså fuldstændig som julen foreskriver det. Det er bare en fast del af det. Det lyder rigtig godt. Det er også rigtig godt. Og med det vil jeg sige tak til dig, Martin Lose, som jo altså er blevet nyvalgt formand for Handelsstandsforeningen i Sakskøbing. Du er forstander på Sachsenhøj Forsorgshjemmet, og så er du også med i Guldborgsund Byråd for Guldborgsundlisten, hvor du også sidder i udvalg for kultur, fritid og landdistrikter. Ja. Tak for, at du kom i studiet, og så må du have en rigtig glædelig jul. Tak lige meget. Goddag, lille ven. Har du også været sød i år? Nå, meget sød. Hvad ønsker du dig i julegave? En dukke? Hvad? En rigtig fin dukke. Det skal jeg prøve at huske. Jeg siger det til nisserne, så må de huske det, ikke? Kan du godt lide karameller? Værsgo. Det er til dig. Jamen, du må gerne. Det er bare... Så tager mor dem. Ikke?
smiler store og hos små. Og så er det! Ho, ho, ho! Glædelig jul, Nakskov! Hvor er det skønt at være tilbage? Hold nu op! Siden 1266 er jeg kommet i den her skønne by. Og det pudsige ved det, nu graver man op derovre, hvor man faktisk kan se noget af det gamle Nakskov. Og de eneste, der har set det før, det er Lise Simon og Freddy Black. De kan huske det fra 1266. Og jeg kan også. Men det er skønt at være tilbage oven på corona og hvad der ellers har været. Nu ligger det sådan, at i dag er det Black Friday også. Om det så hænger sammen med, at man skal bruge sine sorte penge, eller de slukker alle lyset, det ved jeg ikke. Men jeg ved i hvert fald, at jeg skal på et tidspunkt tænde det juletræ sammen med jer. Jeg synes, vi skal sende hilsen til Nutte, den lille nissepige, med en sang om hende. Og den synes, vi skal synge mig. Og den hedder... Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen er lige til. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen er... Nej, ikke sandt, nej, ikke sandt, for ingen mellem kommer fasten. Nej, ikke sandt, nej, ikke sandt, for ingen mellem kommer fasten. Er I klar til opbrandvæsen? Okay, I nisser. Yes, så siger vi 10, 9, 8, 7. Læg nu smuk din hånd i min, ikke var ved den musik. Først skal træet vises, siden skal det spises. Bare jak, eller retik. Det er over, hvis det er. Det er over. Ja, over alt, ja. Der er lige hen nogle kasser. Og dermed er det slut for denne uges første udsendelse her fra TVM Lolland Falster. Vi er tilbage igen på onsdag kl. 22. Tak for nu og på gensyn.